Hej alle sammen og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. Vi er som sagt gået ind i september måned, og det betyder, at det er blevet efterår. Efteråret er faktisk en af mine yndlingsmåneder, fordi jeg føler, at man kan gå med nogle rigtig flotte outfits. Det er ikke sådan, det er ikke blevet helt vildt koldt endnu, vel? Men det er sådan, jeg føler bare, at man kan style sine outfits lidt mere, når det er efterår, end når det for eksempel er sommer. I hvert fald, den her video, den er præsenteret i samarbejde med Naked, og jeg har sammensat 4 outfits, som er sådan nogle lidt efterårs-outfits, for at give jer måske lidt inspiration. De 2 første outfits, dem kan man bruge, sådan, hvis man skal i skole og sådan noget. De 2 sidste outfits, de er ment, hvis man skal være sådan lidt ekstra, og det sidste outfit i hvert fald, det er sådan meget festagtigt, og det synes jeg selv er vildt fedt. Ligesom alle de andre måneder, så har jeg en rabatkode til jer, som giver jer 15% ind på Naked, og det er massen 15. Der kommer også lige til at stå her på skærmen, hvor lang tid den varer. Så kan I i hvert fald gå ind og shoppe lidt på Naked. I hvert fald så synes jeg bare, at vi skal komme i gang. Så det var egentlig alt for min lookbook. Jeg håber, at I fik noget inspiration her til efterårsmånederne. Og så husk, at jeg har en rabatkode til jer på 15%. Det er massen 15. Nede i beskrivelsesboksen, så vil der også være links til de forskellige ting, så I kan trykke direkte ind på dem. Og så må I rigtig gerne skrive ned i kommentaren, hvilket outfit, der var jeres yndlings, og hvorfor. Og så håber jeg, at vi ses i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!